det er så to flammekaster, jeg har. Den øverste der, skal lige have rykket. Lige ryk de våben imellem endnu en gang, så det er så, jeg har kun tre laserrifler, to flammekaster, og så det er min BLP-rifler her. Så man kan også rykke det hele et hak nedad, så er der mere plads derop. Det kan vi også godt limit, fordi der mangler også et hak imellem det der. Så rykker det hele et hak ned. Det er de der, de unlimited, alle de her boksehandsker. Man skal også kigge på, om der er kommet noget nyt. Også knive og sådan nogle ting. Om der er noget, jeg kan bruge. Lad os bare lige rykke det hele hak ned her, så de får et mellemrum. Nej, ryk et hak, ryk et felt ned. Det er nemmere at gøre et felt ad gangen eller to. Det kunne også godt være, men lad os lige starte. Det kunne også være et hak mellem de der amplifier. Så er der plads til nogle flere amplifier. Man skal også have lager dem. Der skal være plads til lager, når man skyder. Så er det mit ammunition her. Så rykker vi lige mine BLP-rifler ned. Dem får jeg nok nogle flere. Det kan godt være et hak mere, men det er fint nok lige nu. Må rykke det ned senere. Så ryk de der flammekaster. Den ene er unlimited. Nå, nu kommer jeg til, at den sidder så et andet sted. Den hoppede et andet sted hen. Når man ikke får rykket ordentligt, så rykker den dernede. Jeg plejer at have den kraftigste øverst. Det er fint nok. Så vil lige rykke et hak ned der også. Det er så mine unlimited pistoler, der er deroppe. Så kan vi rykke... Det er så plastorch, er jo ikke en pistol, skulle ind til at sidde, så... sidde derop. Det er ikke noget pistolvåben. Kan så sidde derop. Eller nedenunder, så kan vi rykke de rifler her. Endnu et hak op her. Og så er det de der limits. Limit, det er så en plasmapistol. Men de er ikke delt op, de er bare delt op, hvad der er sådan kraftigt. Jeg tror, det er en limit plaster, plasma, ikke plasma, plaster, plasma. Pøs ikke lige at putte dem, skal have nogle flere pistoler, pøs ikke at putte en mellemrum. Nej, de er ikke delt op på den måde, så det er laser, den ene, det skal de altså gøre også. De skal også deles op, hvad der er laser. Det er så min unlimited pistoler, alle mulige små pistoler, der er der også kraft. Skal også nogle kraftige af dem. Så må kigge på det der. Det er sådan nogle, vi går med. Jeg skal ikke have 20 små pistoler på mig der. Jeg har også en BLP og rifle og alle mulige crap der. Men den kraftigste pistol, det var så den her. Det er så en laser. Den har godt delt dem op, og den med den anden der. Det var en laser, de to kraftigste af de to laserpistoler her. Den ser godt nok meget lille ud. Og det er så også en laser. Tre laserpistoler, så tror jeg, at det var en BLP.
to mindste, det er så også en laser, den lille der. Så vi godt, den skal så ned under de andre der. Nej, der er så fire laserpistoler. Det er også en laser, som lidt så delt op. Må lige tjekke, det er så en BLP-pistol. Lad os bare putte et hak imellem der, så ved jeg, at det er noget. Når der er et hak imellem, så er det fordi, det er forskellige våben, så ved jeg godt, hvad det er. Så er der fire laserpistoler, hvor den der er kraftigste på 74 gange 11, men jeg har jo skills til meget højere, men det var lige det, jeg ville finde ud af. Men 74 gange 11, det er sådan rimelig meget, det er 814. Der er så også penge på dem jo, så det er dem, jeg købte. Der er 10,3 på den der. Der er 19, der er meget på den der, 19,1. Excellent, der er meget der, 19,1. TTP, det der, jeg kigger på deroppe, hvor mange penge der er på. Fordi når der ikke er penge på, så virker det ikke mere, så skal også tømme. Det er sådan en lille mini, det er sådan en lille hyggepistol. 77 gange 8 der. 77 gange 8 er 606. Sekira. Jeg tror, den er kraftigere end den der 68 gange 10. Nej, der er den ikke. Det er så 68 gange 10, det er 680. Sådan er den ikke. Det sidder rigtigt. Og så er der den mindste der. Jeg har selv pistoler, der giver omkring 200 damage. Så behøver jeg ikke de der Unlimited, der giver omkring 200. Så må lige så 67 gange 3,5. Og den giver kun 234, så det er ikke, det er sådan en, den er for lav til, jeg skal have. Jeg har pistoler, der giver også de der. Ja, den er 67 gange 3. Ja, den giver 201 damage, den der. Så har jeg også den der, jeg købt, men den har jeg ikke 10-10 på. Den har 40 gange... det er ikke en, den har 40 gange 8,3 minimum. Den har 330, men det er ikke en, jeg sådan unytter godt, fordi minimum er jo 13. Men den der har jeg 10-10 på, og sprinten sidder også på. Men de her to giver samme damage, 67 gange 3, men den anden har et længere rækkevidde. De er begge to 67 gange 3, men den ene bruger 123 ammo, og den anden er lidt dyrere, 140. Men den rækker så også lidt længere, 33 meter, så jeg bruger bare den anden. Den bruger så 123 per attack, og de har samme 67 og samme damage, så jeg skyder på, altså det må være den billigste. Så det der, jeg bruger den rækker, så det er kortere, det er lige meget. Og så har jeg en BLP-pistol her, som faktisk også koster nogle penge. Den koster altså TT plus 116. Den har 80 gange 2,5. Den har meget, der kan man godt sætte sådan en 80 gange 260. Jeg tror ikke, man kan putte... man kan ikke putte den der AM på 4, det skal være sådan en mindre en. Yes, nu er optaget 50 minutter, nu klokken 12. Så må kigge på de der... Nej, for jeg tror altså... at det billigste måde til at få det kraftigste våben i det spil, det er måske de der pistoler, fordi de skyder meget højere fire. Man kan putte sådan en amp på, amplifier.
De skyder jo mellem 75 og op til 80. Det er jo så nærmest dobbelt så meget som nogle af de riflerne. Så den her, men den her laserrifle, den rækker altså 85 meter. Den skyder 48 gange i minuttet. Så det må man sidde og kigge på, og min hovedrifle der, som nu sidder helt dernede, den skyder vist. Den skyder 52 gange i minuttet og rækker 72,6 meter. Jeg har så ikke nogen ekstra den, og den er slidt op. Jeg skal også kigge, jeg har skills til noget, til noget rifle, der er kraftigere, men jeg også gerne kan have en lang længde. Så jeg kan godt finde en BLP rifle, der har de der 70 meter. Så må jeg lige prøve, se, jeg har ikke pengene bare til at købe alt muligt blandet, men jeg skal jo have en ekstra, den er slidt, så har jeg ikke nogen. Når den er nede, der er så 66 på den nu. Når den er nede, jamen så har jeg ikke noget hovedvåben mere. Det er derfor, jeg har sådan nogle forskellige sekundære våben og sådan noget. Der står en dernede. Ja, det vil så have mit kraftige armor på, og det er repareret 100%. Jamen så kan man godt bruge noget mindre våben, der kommer dyr. Så mit hovedvåben giver 1500 damage i minuttet. Jeg kan sagtens bruge et våben, der giver 600-700 damage. Det tager så bare 3 gange længere tid at skyde jo. Altså ligesom her, jeg kan bruge en level 1 chips her. Jeg kan også bruge en level 3 eller 4. Det går så bare 3 gange hurtigere så. Man bruger så også 3 gange flere penge jo. Nej, det er derfor, jeg har forskellige våben, hvor der er lidt penge på. For eksempel, når nu har jeg har skill snart til level 3 af de her Mindforce. Jeg har skill til level 3 næsten 100% på nogle af dem, og så kan jeg bruge level 4. Så skal jeg jo bare have en 100 TT-100 af de der synthetic mine, eller bare 25-50 stykker. Så har jeg sådan en sekundær våben, jeg lige kan skifte til. Når min hovedvåben bliver slidt, eller går i stykker, noget går i stykker på dem. Hvis den der amplifier er slidt, jamen så kan du heller ikke skyde med den. Så skal man lige have et menu lige til at skille den ad og putte delen af på. Så. Det kan man ikke gøre lige midt, hvis man er midt i, står en masse dyr omkring en. Så man lige brug for en 30-40 stykker, men det har man altså altid. Eller jeg har det altid. Så nu står jeg i spænd bag træet, nu skal jeg lige flytte mig. Men der er så 2000 attack tilbage i den der. Lasso rating står 2030 der. Så jeg vil samle sammen en ny bunk loot. Der er så 6 der. Må lige se, om jeg overhovedet havde noget. Nej, der er ikke noget, ikke noget synthetic tilbage der. Så der er kun det der 6, et eller andet nu, plus en lille bunke olie. Der er 11,5 olie. Plus 1 der, det er 11. Der er 13 i olie. Og så 2, 13, 14, 15 i skins, 15 der. Plus 6, 21, så er det ved at være lidt nede der. Men det er sådan nok til resten af dagen, måske lidt i morgen. Så jeg står 0,6 i den. Nej,
så kunne jeg... Nej, fordi de der amplifier, jeg putter på mine rifler, de vil også kunne passe på nogle af de der pistoler. Laser eller BRP-pistoler, som de skal bare være sådan rimelig store. Man kan ikke putte sådan en kæmpe amplifier på en lille pistol. Så nu har jeg glemt at skifte våben igen. Yes, nu er det simpelthen op til 56 minutter. Vi skal også på toilettet klokken her. Så må tage en pause igen og få det uploadet her. Så skal lige have mit loot. Lander ikke så meget den der, så vil jeg lige... putte noget liv på. Jeg så må lige skifte til den anden der, for jeg skal lige tømme kompenskort. Jeg må lige putte min, den er så endnu kraftigere, min Mind Force Healing Tip, så lige putte den på. Så skal jeg bare lige trykke på 3, noget livet er nede der. Men klokken er 1:30, og jeg optager en time igen. Nej, den er 12:30. Jeg tror ikke, jeg skal have mere cola lige nu. Så jeg skal også have noget frokost og sådan noget. Men jeg vil starte med at opleve lige for, så jeg kunne lave noget om en time igen. Jeg vil lige fortsætte her.